Det er over den anden side, hvor så. Lige til venstre. Har du se, hvor mange der er? Du er god. Ja, jeg kan se, at der er fucking gange med det der. Det var en godt skud. Jeg har en i baren lige midt for, jeg har en over til venstre. Jeg er jo gange, så jeg skyder på 2 centimeter stå. Thank you.
Skød, mand. Jeg skød dig ikke. Nej, fader.